i vores musikprogram live. Velkommen til. Tak. 6,5 års fødselsdag. Hvorfor det skal fejrer fejres. Man det? Jamen altså, hvis ikke hejmatematik kan fejre det, så, så er der ikke nogen, der kan fejre halve års fødselsdag. Det har I gjort det alle halve år? Jamen, vi har faktisk aldrig fejret fødselsdag før. Så er det jo på tide. Ja, og da vi havde fejret 3/4, eller hvad hedder, da vi havde 3/4 års fødselsdag. Der fik vi aldrig rigtig holdt fast. Nej, okay. Og så er det jo de andre, de sender jo jubilæumshows ud af 10 års fødselsdagsshow, og det kommer vi så ikke til. Nej, men 6,5, det skal jeg også fejres. Det skal. Og det er jo valgt at gøre herinde, og denne her gave, som jeg lige stiller her, det er faktisk ikke engang til jer, selvom det er der fødselsdag. Det er en, som I giver senere til vores seere. Ja, præcis. Derfor er det jo en usædvanlig fødselsdag. Det er en usædvanlig fødselsdag, men lad os lige vente med det til senere, fordi nu skal vi jo lige holde det suspense lidt, ikke? Den lægger vi lige her ned. Men i det her program, så er det jo faktisk jer derude, der kan være med til at stille spørgsmål til jer to, og så vil I de næste 20 minutter tid svare på dem. Men før vi går i gang, så lad os lige se et lille indslag om, hvem hejmatematik egentlig er. Prøv sådan her. For 6,5 år siden blev et nyt dansk band født. Søren Rasted og hans nevø, Nikolaj Rasted, gik sammen og ville lave danske popsange. De kaldte sig Hej Matematik, og deres debutalbum, Vi burde ses noget mere, var spækket med hits. Udover Walkman gjorde de sig bemærket med sange som Mystik og Centerpoppen. Igen i 2010 smed de to herrer en plade på gaden. Alt går op i sex. Og må ikke de fleste danskere har sunget med på sangen Party i provinsen fra den plade. Siden da er det blevet til et hav af singleudgivelser, og det er da også netop singlerne, de satser på. I dag kan Hej Matematik fejre 6,5 års fødselsdag. Stort tillykke! Ja, det var jo lidt om, hvordan vi ser Hej Matematik. Hvordan er det også sådan her, at I ser jeres eget band, Hej Matematik? Ja, altså i solskin på cyklen og... Altså, jeg ved ikke, jeg ser, sådan lukker øjnene og ser hejmatematik, så ser jeg primært sådan nogle live ting. Og så synes jeg, det bedste ved at være i hejmatematik, det er selvfølgelig, at vi arbejder sammen og har sjov med det. Men det er også den der konstellation af at være på tur sammen, hvor vi er 6 på scenen og et stort hold rundt om. Så det er der, I ligesom lever? Ja, altså, jeg synes, at hejmatematik, det er sådan en, for mit vedkommende, vi har været lidt ude af den et stykke tid, men vi er sådan på vej tilbage igen. Vi har sådan et ønske om at gøre det lidt mere skævt, og sådan lidt mere kringlet og nørdet, som da vi i virkeligheden startede. Hvor man skal sige, de sidste par ting her, vi har lavet det, på den her EP, der er sådan nogle mere straight-up sange, som vi har lavet i forbindelse med, da vi var orkesterleder i Tandbørsten, og forskellige sange, vi har brugt på film og så videre. Så det har ikke været et rigtigt Hej Matematik, derfor lavede vi den her EP og sendte den, og så er vi gået i gang med at lave vores tredje Hej Matematik. Hvad tænker man, når man skal lave det lidt skævt? Jamen, det er sådan det en tilgang. Det skal vi finde ud af. Ja. Nå, men det er faktisk en tilgang, der hedder... Så nu skal vi lave noget skævt, det er vi. Nå, det er, hvor man faktisk ikke er så hitorienteret. Hvor man ikke tænker, at nu skal vi lave noget, som alle kan lide, men tværtimod tænker ud af boksen, og måske er noget mere skæv i sin analyse af ting osv. Nu kan man sige, sådan nogle sange som Centerpoppen fungerede jo, men det var altså... Det var jo en skæv sang om en skæv lille ting, og sådan var Gymnastik også, og så videre, og så videre. Og for den tags skyld også Partyprovinsen. Det har været sådan nogle små nischer, vi ligesom har dykket ind i. Og det vil vi jo gerne fortsætte. Der er faktisk en, der spørger noget om det samme, en der hedder Arne O., eller han har ikke et spørgsmål, han siger bare, et spørgsmål til Hej Matematik har jeg egentlig ikke, men en kommentar. Fed musik, glædeligt at høre musik, der bliver lavet med hjernen og ikke med penge på. Har han ret i det? Ja, altså, jeg tror nu nok, de fleste... der laver musik. Altså, gerne vil tjene en skilling. Nej, men det er ikke så meget det. Jeg tror det med altså det skal jo helst følges ad. Man vil jo gerne lave noget musik, som ikke er hørt før, hvor man rykker nogle grænser og så videre. Og lave popmusik er ikke nødvendigvis noget, man gør for at tjene penge. Det kan da godt være, at der er nogen, der gør det, men altså det har aldrig været vores første ambition. Det kommer. Vi har haft mange andre ambitioner om det, og selvfølgelig
Når det så er sagt, vil man jo gerne have, at tingene fungerer, at de bliver spillet. At de ikke er så skævt og mærkeligt, at der ikke er noget, der gør. Så skævt og mærkeligt har det ikke været endnu. Altså, der kommer rigtig mange spørgsmål, men jeg ved jo også, at I selv har en lille idé om, hvordan om hvem Heim & Mathis er. Er det ikke rigtigt? Men jeg sidder og kigger ned. Ja, fordi jeg ved, at I sidder med et lille papir. Nu synes jeg, vi skal have det. Altså, på et minut skal I fortælle, hvem I er. Ja. Er I klar? Jeg sætter tiden i gang. Ja. Nu. Klar. Vi ejer til sammen 82 skjorter. Heim & Mathis stammer fra en skolebog fra 70'erne. Vi har boet i USA i 3 måneder sammen. Vi har spillet 174 koncerter. 7 års Havana Club er en officiel Heim & Mathis drink. Vi er det første band nogensinde, der har fået lov at optage en musikvideo i Nordeuropas største lyttede rum på DTU. Vi elsker Will Ferrell, og vi har en mexicansk Heim & Mathis fanklub. Det var 2. Ja. I en officiel Heim & Mathis kaffe finder man ingrediensen lakridsrod. Heim & Mathis har udgivet 2 albums og 9 singler. The Heartbreak Hotel så opvarmet for Heim & Mathis. Shit, mand. Den første sang, vi indspillede, var inde midt i midtbyen. Party Provinsen gik nummer 5 på Canadas største radiostation på dansk. Gymnastik er en musikvideo, vi har lavet, som vi selv har klippet. Som er klippet af et nordkoreansk gymnastikhold og 2 drenge i en have i Birkerød. Vi har holdt foredrag om lyd, ørers opbygning og tinnitus. Heim & Mathis er en kombination af det hårdeste ord, matematik, og det blødeste ord, vi kender, hej. Heim & Mathis er 6 personer live. Dyring, Storm, Tegnvig, Rasted og Finsen. Var det et minut? Ja, altså, hej flere, fordi nu... Vi har været nomineret til DMA, så vi har været en super ud, så vi kan jo... Det var godt, vi sluttede af med den, så... Det var det lige noget, at jeg har 42 par sokker og nomineret til DMA. Men det er også svært et minut, ikke, at sige så mange ting. Hold nu op. Altså, du er ret god, du så har kigget op hele tiden. Jeg prøvede da lige at øge og sætte barn lidt over. Ja. Heim & Mathis stammer fra en skolebog fra 70'erne? Ja, ja, det gør den. Okay. Det var, jeg havde den faktisk i skolen, Heim & Mathis. En ganske udmærket Heim & Mathis-bog. Det var der, du lærte dit matematik. Ja, det var ikke noget at prale af. Ja. Nej. Nu kan vi godt smide den der. Ja, så smid den der ud, fordi der kommer rigtig mange spørgsmål. Fra Simon L. Vil I holde en fødselsdagsfest, og vi andre også kan fejre jeres fødselsdag? Altså. Ja. Det gør vi jo faktisk på tirsdag. Ja, fordi i morgen, vi har fødselsdag for bandet i morgen. For bandet i morgen? Ja, vi skal ud og spise med bandet. Simpelthen bare en middag? Og ja, sådan en... ja, men vi har lidt hemmeligheder, men altså, vi vil slet ikke nævne noget, fordi hvis nu, det kunne være Finsen sad og kigge med. Ja. Okay, den må jo så lade ligge der. Der er også kommet et andet spørgsmål. Er der noget nyt om sangen Farligt, som normalt bliver spillet live? Det er jo en rigtig vild sang, som fortjener at blive indspillet og udgivet. Det er verdens bedste spørgsmål, ja. Fordi den udsender vi faktisk på den EP her. Vi kan lige fortælle om, fordi live... Ja, fortæl lige om det. Ja, altså det Farligt er en sang, som vi har spillet med live, faktisk siden vi startede med at spille tilbage i 2008. Og det er en sang, som jeg aldrig nogensinde har udgivet. Så den har haft sit liv live, og den har fungeret der. Og vi har aldrig rigtig ville udgive den, fordi at vi synes, at det er en live ting. Okay. Hvorfor er det så ikke en live ting mere? Jamen det blev, altså så havde vi optagelser fra vores optræden, jeg tror det var Skanderborg, og så begyndte Nikolaj at sidde og mixe lidt på det, og så efter et par dage, så hørte jeg, og så sagde, da kæft, det lyder godt. I hvert fald meget musikken. Nej, men det er jo live, så der er nogle ting, ja, man kan godt høre, at man lige har på fejl her og der. Men det må man ligesom omgås. Ja. Og så mixer vi den, og så sender vi den ud her. Og det er et af de 6 numre, der er på EP. Og det er jeg sikker på, at der er mange, der godt vil kunne lide sig, fordi nu bliver der jo spurgt til det. Ja, præcis. Det kan man jo så købe snart. Nå, men noget helt andet, det er, at... Nej, man kan sgu da downloade den gratis her. Ja. Det er hvad snakker om. Det kommer vi til senere. Nå, men der er jo sikkert mange derude, der ikke ved, at I jo faktisk også har jeres eget lille tv-show. Og jeg synes faktisk, at vi skal se et lille klip af Heim & Mathis TV. Ja. Det kommer lige her. Udover at være en decideret hitmaskine, har de også haft tid til at skabe deres helt eget tv-program. Bonjour, Canada.
And thank you very much for voting for us on CKOI. We are so proud to be in on Canadian radios. Og her er rollefordelingen helt klar. Hvad er det, der er galt? Jeg tror bare godt, at vi kunne have det bedre sammen, i stedet for det skal være på din måde. Altså, for eksempel, så står du og sætter tape på scenen, for at fortælle mig, hvor jeg må gå til scenen. Hvis du havde fri tøjler, så havde du bare igen banket, og så havde du løbet rundt på scenen. Hey, altså, hvis du skal op i level 2, nu lige nu, så er du nede på level 5. Du skal ud i år, når vi kommer på ret her på sommer, så skal du på Langlands Festival og spille, ja. Skanderborg Festival og Tivoli, og så videre. Så skal det jo være fedt, så skal vi have det sjovt med at spille. Ja, det har vi da også. Du kan da spørge de andre i bandet. Og nu skal du bare tænke dig om, lyt til hvad jeg siger, for det her, det er vigtigt. Det er en vigtig link. Nej. En konkurrerende tv-station. Ej, Nicolaj, jeg synes Søren, han er lidt efter dig. Jamen altså, hvordan det... Hvordan har du det med det? Altså, det er jeg... efter dig hele tiden. Ja, det er ganske det er sådan, vi også arbejder i studiet. Nå, det er så sagt. Det har været rigtig sjovt, fordi vi har lavet de her. Prøv at høre, hvad jeg for foregår dig. I må lige forklare det. Ja, fordi i virkeligheden startede det med, at vi havde været i USA, Nicolaj og jeg. Vi havde lavet sådan nogle små klip for os selv. Og så da vi kom tilbage, vi lavede første plade, så sagde pladsselskabet Copenhagen Records, at de godt kunne tænke sig, at vi lavede sådan en teaser for den næste video. Så gik vi op på taget, og uden rigtig at forberede noget, så begyndte vi, og så gik vi ind i de gamle roller, som man kan se der. Og det vil sige, det vil sige din gamle rolle. Ja, altså jeg har ingen overjeg. Der er ingen filter på. Jeg er totalt bitter rejser og ved alt, og Nicolaj er den lille. Og så man kan sige, der er trukket på rigtig mange tråde fra en dansker i LA, som vi lavede helt til vores eget hjemmebrug, fordi vi synes det var sjovt, og vi glæder os lidt over i LA. Så vi lavede en dansker i LA med featuring Søren Rastad. Som var rigtig nok, altså en falderet popmusiker. Var det efter jeres tre måneder, I boede derovre? Ja, det lavede vi derovre. Ja. Ja. Og det har vi faktisk også et lille klip. Ej, ja. Ja. Altså, det er mig, der har holdet. Det er ikke Søren. Det er meget godt, det er premiere, men det kan vi lige tale om bagefter, men her kommer det i hvert fald. Første gang, jeg vandt en Grammy, der blev der lige sagt, og vinderen er, og så blev den her. Yeah! Det var så fedt, man. Prøv lige at høre her. I kommer her til mig og vil gerne lave et program med Mark og Søren, ikke? Så skal I ikke fortælle mig, hvordan man skal have mikrofonen. For det ved jeg godt. Det ved jeg godt. Jeg har lavet 4.000 interviews. Jeg er ellers ikke typen der, der taler om gamle dage. Det må de andre. Jeg kigger fremad. Jeg kigger sgu aldrig rigtig tilbage. Anden gang blev vandt en Grammy. Der gjorde jeg sådan her. Det kan jeg huske. Så går jeg bare sådan her. Den tredje gang kan jeg ikke huske, hvad fanden jeg gjorde. Men den fjerde gang, der gjorde jeg bare sådan her. Yeah! Juhu! Jeg fik det også i Danmarks premiere. Det var meget sjovt at lave. Du befinder dig godt i den her. Ja, totalt. Jamen, det var på det tidspunkt, det er i 2006. Vi lavede det 2000. Begyndelsen af 2007. Ja, 2007. Og på det tidspunkt var Curbs blevet ret stort i USA, og Klovn var begyndt i Danmark osv. Og den der måde at tage humoren ud, hvor man ligesom tager sig selv med. Der er lidt reality og lidt... Ja, præcis. Det var rigtig sjovt at lave, men det var meget, meget grænseoverskridende for mig. Fordi at... Jamen, vi gjorde også mange... Altså, der er jo 31-2 minutter så afsnit i alt. De er så selvhøjtidlige, og så forkert, og så... Skal de ikke kunne... Der er også mange gange, hvor vi siger, det er faktisk en side, jeg meget godt kan lide. I virkeligheden, noget af det sjoveste, vi havde lavet de der, det var, at Nicolaj, han klippede dem bagefter. Så havde han take-out, altså, hvor vi havde klippet alle de der, hvor man begynder at grine af. Og altså, det er næsten det sjoveste, vil jeg sige. Fordi man kan se, at vi er der.
Men, så i gang imellem, så flækker den lige. Nej, men det går helt galt. Den der bil, vi jo sidder ved, det er overhovedet ikke vores bil. Det, vi gik ind i en parkeringskælder, og så sad vi bare og sagde, okay, den ser smart ud. Og så sad vi os der, og så med pusseklud, og så ved, altså, hver gang vi hørte en lyd, så er det bare sådan, oh, det bliver sådan, kom da ikke ud med det. Ja, jeg tror nok. Ej, det lyder sjovt, altså, det synes jeg, skal det ikke ud på en eller anden måde? Det kan være, det skal. Nej, det skal det ikke, det tror jeg ikke skal ud. Det er da alt, man får. Nå, men der er faktisk, nu nævnte du selv lige klovn og Kasper Christensen. Der er faktisk en kommentar fra en Martin, der siger, Søren, din humor minder meget om Kasper Christensen. Hvad ville du svare, hvis du fik tilbudt en stor rolle i den nye klovnfilm? Jamen altså, jeg er ikke skuespiller, jeg vil ikke befinde mig. Altså, jeg har altid holdt mig pretty much til det, jeg laver. Så hvis det ikke handler om musik eller noget med decideret det, jeg laver, gør, så stiller jeg ikke op i det. Mm. Masser monopolet. Det er det eneste, jeg sådan set laver, som er lidt ud over det sædvanlige. Så vi kommer ikke til at se dig i en klovn? Nej. Hvad med dig, Nicolaj? Jo, for fanden, jeg er med i en klovn. Er du det? Det er det her. Kan du ikke være der, hvor jeg siger, nej, det er bare i 2 sekunder. Der er bare klip i 2 sekunder. Nå, okay, så har du været med. Ja. Og apropos Skanderborg. Min første film, og den solgte, den var jo en af de mest solgte, mest set, ikke? Så det var meget svært. Men lad os lige blive, hvis nu vi skal tilbage til musikken, så er der en her, der vil vide, Christina, om I har planer om at spille på Skanderborg igen i år. Ja, det har vi. Ja. Men, altså, nu har vi har spillet 5 år i træk. Ja, og Skanderborg har faktisk en regel, der hedder, at man ikke spiller med 4 år i træk. Så dispensation sådan her? Nej, men sidste år var, vi lavede noget Skanderborg TV, og vi elsker at spille på Skanderborg Festival. Det skal der ikke have nogen som helst tvivl om. Og i år ligger der, det kan godt være, men det er måske under high matematik, og måske er det i en anden sammenhæng, at vi kommer. Men, okay. Men vi håber rigtig meget på, at en af tingene kan lade sig gøre. Det skal man lige holde øje med. Ja. Nå, så er der en, der hedder en gæst her, der vil vide, ja, hvorfor laver I så dårlig musik? Jeg ved ikke, hvorfor personen ikke vil skrive sit navn. Ja, det kan være lidt. Det er så mange, der laver god musik, så vi tænkte, dårlig musik, det er et område, der overhovedet ikke er blevet rigtig udforsket nu. Ja. Så men lad os se, hvor længe vi har monopol. Ja, jeg kan sige, at det gode er jo, at hver gang man laver noget, og man har lavet noget, der er godt, og også dårligt for den sags skyld, det bedste det er jo, at man deler vandene. Er der nogen, der hader dig, så er der garanteret også nogen, der elsker dig. Og man kan ikke blive elsket af alle. Nej, og der var en, der måske ikke synes, det var helt så godt her. Men det er der til gengæld en anden en, der gør. Jeg overvejer fri til min kæreste, men vil gerne gøre det med manér. Så hvad siger I til at troppe op foran hendes vindue og spille, mens jeg siger de magiske ord? Hvad? Det er svært. Ja. Det er svært. Hvis nu personen tropper op på Skanderborg, så kan det jo være, at der kunne arrangeres noget der. Vi skal spille der. Altså, vi er jo ikke bange for at gøre nogle ting, der er sjove og utraditionelle. Det må vi lige kigge på. Ja. Godt. Der er også et spørgsmål her, fordi high matematik er jo meget finpudset, hvis man kan sige det sådan. Altså, I har finpudset, kan man ikke sige det? I har nogle bestemte roller. I kommer med slips, I har hvid skjorte på. Og I ser altid meget skarpe ud. Hvorfor ser vi aldrig sådan hængerøv og en t-shirt? Jamen, jeg går sådan set ikke med hængerøv og t-shirts altid. Jeg går heller ikke på det. Så sådan, der går nej, altså, jamen, det har bare altid været skjorte og slips. Og alt muligt andet. Men altså, Nicolaj, er vi jo, når vi arbejder på hverdag, så er vi jo... Så er vi ret normalt klædt. Hvor kommer den her stil så fra? Det her udtryk? Det var det helt tilbage til fra start, hvor vi havde lavet musikken, og så du ved, mens man sidder og skal... Det er sjovt, at vi startede med at lave musik, og bare tænke, det her det var nogle demoer, og det var sjovt, og vi skulle aflevere det til nogle andre, prøve at indspille det med nogle andre osv. Så gik vi for den selv, lige pludselig tog vi beslutningen og sagde, okay, så gør vi det selv. Og så det medfører, at vi skulle selv ud og spille osv. Det var slet ikke en del af planen til at starte. Nej. Og så, jeg kan ikke huske hvordan, men vi besluttede bare at bruge jakkesættene som en del af det visuelle, fordi at det ser skarpt ud, og det passer ret godt til musikken, det der lidt kolde, og
de er sådan nogle lidt bløde mennesker, så det får sådan lidt en kant der, og det var nemt, når vi skal ud og spille live, fordi man ved, så har man en uniform på. Der er aldrig noget med, at vi skal beslutte, hvilken kjole vi skal tage ud af. Men kan I mærke det så, når I tager den uniform på, at nu er I så high-end? Ja, helt vildt. Vi har sådan nogle rutiner, ligesom alle andre bands har, tror jeg, når man går på. Ja. Vi har sådan fire ting. Først går man, altså når man kører fra København, når man kører hen til det sted, man spiller, så kører vi altid sammen, alle seks. Og så viber man ligesom i bilen, og så kommer man frem til stedet, og så tager man tøj på, gør sig klar og snakker og alt muligt. Og så har vi sådan nogle rutiner, vi laver. Vi får altid en syvårsrum, Havana Club. Og hvis jeg drikker en Havana Club, uden for, hvad skal man sige, spilmæssige anledninger, så får jeg sådan et high-musik flashback bare ved smagen. Så tænker jeg, nu er der 2 minutter til. Ja, præcis. Det er vitterligt 2 minutter. Og så har vi absolut nogle tilråb og alle de der ting, man nu gør. Hvad for en tilråb på det der? Vi synger noget fra en sang, der hedder, så kan de lære det, kan de? Vi synger det fra den sang, som er, så kan de lære det. Og så er det sådan helt high-musik, og så er jeg klar. Ja, helt klar. Der er også en Michael W., som der siger, flot tøj, flot slips, og så har I valgt sko, som falder helt uden for stilen. Hvem vælger jeres sko? Der er simpelthen ikke kigget på detaljer. Det er der falder ud for. Ja, det er mig. Ej, det går, fordi Sivus Arne fik jo de sidste barn. Nej, jeg tror, at vi, altså, han mener, at vi bruger Converse ved siden af. Ja. Ej, det synes jeg er helt rigtigt. Fordi lige præcis sko og Converse, det er bare godt at bevæge sig i. Jamen, det vil ikke, selvom et par rigtige jakkesæt sko vil passe bedre til, så er det alligevel ikke. Det er ikke rart at løbe rundt på en scene. Nej. Og jeg synes også, normalt, når jeg har jakkesæt på, så kan jeg godt lide at have noget, der bryder det der pæne. Så jeg synes faktisk, at Converse, det er lige mig. Mm. Det er lige dig. Ja. Til jakkesæt. Hvis nu vi skal tilbage lidt til det her visuelle, hvor meget har I så talt om jeres roller sådan indbyrdes, inden I begyndte sådan at komme ud over rampen med Heimann Musik? Altså har I talt om, at du skal være sådan den lidt stride? Nej, det er jo også derfor, når vi snakker om Heimann Musik TV før, så er det jo også lidt af det, der er det sjove ved Heimann Musik TV, fordi selvfølgelig er der noget sjovt ballade i det, men der er også nogle sandheder i det, som vi bare blusser helt op for. Det kan man sige, som Søren sagde før. Der er ikke noget over jeg på Heimann Musik TV. Der er alt tilladt, men vi er jo som vi er, og Søren vil altid være min ældre onkel. Mm. Men der er faktisk også en her, nu ved jeg kan ikke lige huske på spørgsmålet. Så er det jo også sådan, at man, når man har noget sammen, og man er jo 90% af tiden i studiet, så er det jo ikke sådan, at vi har roller. Altså, der er nogle ting, Nicolaj er bedre til, end jeg er omvendt. Men altså, det er sådan, at vi føler hinanden ret godt ud med alt. Og der er ikke nogen, der er over hinanden. Og der er bekæmpet med alt for idéerne. Ikke? Okay. Så der bestemmer du ikke det hele. Derfor kommer I begge to på banen. Nej, det gør det. Der er det dumme, at bedste idé vinder. Bedste idé. Og sådan er det hver gang. Og så må man slås om... Man tit synes i starten, at ens egen idé er den bedste, selvfølgelig. Ellers har man ikke fået den. Men på et eller andet tidspunkt, så må man have det. Nogle gange, at det var den anden idé, der var bedre. Der er en besked, eller et spørgsmål her fra Martin. Hvor længe bliver I ved endnu, når der er så stor aldersforskel på jeres smiley? Nå, det var apropos 6,5 år. Mm-hmm. Det kan da godt være, at vi tager 6,5 år mere. Ja. Så er vi 13 års bedste. Ja. Teenage. Okay. Vi har det godt så længe. Jeg synes vi har det godt med det vi laver, og vi formår at lave noget nyt, og vi kan blive ved med at finde os selv på nye måder. Så tror jeg vi bliver ved. Okay. Og så tror jeg det for de fleste bands, hvis man ligesom føler at man går i ring, og man ikke kan finde nye steder hen, så skal man stoppe. Vi skal faktisk også snart til at stoppe her. Men jeg synes lige, vi skal vende noget, fordi der er en Dorte P. her, som der gerne vil vide, hvorfor I ændrede i teksten til Partyboy. Det gør vi med mange nye sange. Og Dorte P. har hørt Partyboy på nogle koncerter sidste år. Men vi synes, Partyboy var først, at den skrevet om en fyr på,
på et diskotek, en klub, som var sådan en ærketype af en af sådan en ung buffy-fyr, som kan sige de rigtige skoreplikker og så videre. Men vi synes, den blev lidt for indimensionel. Så i stedet for skrev vi teksten som en jæger på, altså som en jæger, hvor reviret var diskoteket, og hvor han hvor alle ting han omgiks var ting fra stedet. Okay. Så den blev lidt mere underfundig, og det er univers, vi godt kan lide at være i virkeligheden. Og lavede nogle nye tekster også på nogle forskellige ting. Ja, fordi jeg har det som om det er sådan et stykke patchwork, at man hele tiden ændrer det undervejs indtil det er udgivet. Altså, de sange, som jeg bedst kan lide at høre selv, det er sange, som man kan tåle at høre flere gange, hvor der er lidt flere lag i. Altså, at man ikke kan forstå det hele nødvendigvis fra starten. Altså Gangnam Style, for eksempel. For eksempel Gangnam Style. Der bliver nødt til lige at høre den et par gange. Ja, det er det, der er mig, der gør det. Det er jo fødselsdag i dag, ikke? Og jeg synes lige, vi skal skal lige tage det med gaven, ikke? Jo. Så hvis I lige tager den her. Ja, så, det er jo dig, der skal pakke den op. Ej, jeg synes næsten, I skal pakke den. Skal I ikke? Jo, vi skal. Ah, så putter jeg lige det her væk. Tager den tid med. Det er jo lidt sjovt, at det er jer, der gør gaver, ikke? Når det er bare fødselsdag. Sådan. Og hvad Søren kan det være? Sådan er det. Vil du, Nicolaj? Ja, ja, jeg tager skiltet op nu. Ja. Fortæl lige, hvad der er, I har med til os. Vi har en download af vores helt nye EP, Highlights 2012. Ja. Yay! Og den kan man her på Ekstra Bladet download. Ja, det kan man nemlig. Må jeg lige knytte et enkelt spørgsmål til det? Highlights 2012. Ja. Har I ikke aldrig tænkt at bruge nogle andre ord som goddag? Skal det være hej? Hej er lidt mere loose. Har vi brugt hej før? Nej. Det har vi ikke. Nej. Det skal bare være highlights. Hallo, kan jeg også. Men highlights, hej lyder lidt federe. Det lyder lidt federe? Ja. Ah, men hvor er det fint. Altså, så det kan man altså gå ind på ekstrablad.dk og downloade, og det skal jeg nok sørge for, at der lige bliver sat op. Men altså, vi skal til at slutte af, ja. Men I skal heller ikke gå herfra uden en lille gave. Nej. Os. Nå, da. Så det har jeg arrangeret, og det skulle, der skulle komme nogen med en lille gave til jer. Her. Det er fandme det er en rigtig ekstrablad gave. Kom ind. Vær her, Pia. Kom her om bagved, Pia. Og stå. Hvad har I med? Der er lidt champagne til jer her. Ja, lidt champagne. Kan man få en hele tid fra Ekstra Bladet? Ja. Tak skal I have. Tusind tak. Vi skal have åbnet den der så. Ja. Ja, det er jo mandag for fanden. Det er altså en rigtig Ekstra Bladet gave fra os til jer. Tusind tak. Og så vil jeg sige tusind tak, fordi I gad at komme i vores studie. Tak for meget. Stort tillykke med de 6,5 år. Tak. Vi glæder os til at se jer derude igen til sommer og den kommende tid. Og det var alt for Musikmagasinet Live for i dag. Følg med inde på ekstrabladet.dk, hvor du selvfølgelig også kan downloade den her EP, som Heine Matik giver. Og følg med om, hvornår vi har den næste udgave af Musikmagasinet. Tak fordi du så med. Hej.